Perfect. Det nåede det fandme. Fuck it, lad os løbe igennem her. Ram! Vi er overvægt. Vi mangler et tab herover. Herinde mangler vi et tab. Hvor har vi nu? Mangler han et tab på for der? Ja, han mangler et tab. Dækker du? Så godt jeg kan. Lige over i den sorte container lige frem her. Sort container! Ja. En død i den sorte container nu. Ja, jeg kommer ind i min. Jeg tror, der er 2 døde inde i den container der. Ja. Skal vi rykke væk herfra? Ja, jeg rykker ud. Ja. Hey, der kommer til nætter. What? You came around the blue container. Rundt om den blå container. Nej, ikke. Nej, rundt om den. Det var jo bag, så undskyld. Around det. Ja. Og omkring, hvad hedder det, graffiti. Ja. Hvad, mand? One dead for their side. Ja. Rykker lidt! Den skal ikke rejse sammen. Op! It's okay. Fuck.
Op! Lige over. Oh, sorry. Ja. Oh, sorry. Hvor? Ja. Oh. Hvor kan du se? Der er ikke nogen i de her container indtil videre. Der er ikke nogen. Clear. Der er ikke nogen her. Jeg synes, jeg kan høre nogen længere fremme. Det må nok være imod sniperhed. Det virker til, at de er imod sniperhed. Ja, vi skal bare mod sniper. Ja, gør det. Go. You can go in. I'll go too. Ny by går jeg ud fra. Ja, de trækker tilbage. Yes. Synes ikke, jeg kan se nogen. Jeg tror, de trækker tilbage mod Nyby. Ja, der lyder også til, at de er meget derhen af. Der bliver i hvert fald skudt lidt derhen. Så bare det spørgsmål, om vi kan tage dem igennem sniper. Prøv. Yes. Og der er... Det lyder meget mod midten, det der. Jeg synes også, jeg har hørt nogen herovre.